Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en opdatering på min Pamela palette. Og jeg er ved at bruge den her op for Oriflame, der hedder Color Up with Oriflame. Og det er den her virkelig irriterende indpakning, så det er også endnu en grund til, at jeg gerne vil bruge den op. Jeg har en masse fremskridt, jeg gerne vil vise jer, så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Der er der rigtig meget bund, og det er simpelthen fordi, at jeg har brugt en øjenskygge op og ramt bunden på en anden en. So much pain to show, so much pain to see. Vi tager den bare fra en ende af. De grønne herovre, dem har jeg ikke brugt i den her måned. De grønne farver herovre, der vil jeg prøve at lave lidt forårslook med her, når vi kommer lidt mere ind i foråret. Måske med den her meget turkis farve grønne en, den kunne være rigtig flot her under øjet. Så den vil jeg prøve at bruge op lidt senere her på sommeren. De gule herovre, dem har jeg heller ikke brugt. Den har jeg ramt bund på, hvilket også var mit mål. Så det er jeg super, super glad for, at jeg har gjort. Den hvide, den bruger jeg på mit øjenbrynsben sådan nogenlunde hver dag. Det er ikke altid, jeg husker det, men så tit som muligt. Så jeg har fået en lille fordybning i den. Den grå her, som der var her, den har jeg brugt op. I min sidste opdatering, der havde jeg heller ikke ramt bunden på den, så det var et mål, at jeg skulle ramme bunden på den. Men jeg har simpelthen brugt den op nu, så det er rigtig, rigtig dejligt, at jeg har brugt den op. Det ligner, at der er lidt mere tilbage, men det er der ikke. Jeg har prøvet at køre min børste godt igennem, men jeg kan simpelthen ikke få det op. Og jeg tror, det kommer af, at jeg har prøvet at repress den, altså jeg har brugt husholdningsmiddel osv. Jeg kan godt lave en video på det, hvis det er interesseret. Jeg kan godt lave en video på, og hvordan jeg repasser en øjenskygge eller en puder eller noget. Det kan jeg godt gøre, fordi det er vel meget dejligt at have sådan en video på ens kanal, som man kan henvise til. Den sorte hernede, den har jeg ikke rigtig brugt. Den er lidt svær at arbejde med, fordi der er rigtig meget fallout, og så den blender ikke ordentligt, og den er lidt svær at arbejde med. Men jeg er sikker på, at jeg godt kan komme igennem den for at lave de der lidt mere mørke og smoky eyes. Den her skal jeg have repressed, altså det jeg lige snakkede om lige før. Nu har den skubbet sig helt vildt meget, og jeg kan se, at den revner lige om lidt, så jeg skal virkelig snart have gjort noget ved den der. Det er noget, jeg gør her bagefter. Min sidste opdatering, der var der en ring rundt om, sådan hele vejen rundt. Og nu der er der kun den her lille bitte del tilbage, som skulle være herude i højre side, men nu har den fået skubbet sig. Og så har jeg egentlig brugt hele venstre side op. Så den bruger jeg hver dag til at blende min farve ud med. Eller jeg bruger den så tit, som jeg overhovedet kan, når det er sådan meget naturlige brune farve, jeg har på mine øjne, så bruger jeg den til at blende ud med. Den her havde jeg brugt op til min sidste opdatering, og det var sådan den her pæne kobberfarve, som jeg virkelig, virkelig elsker. Og jeg prøver sådan at finde en dybe for den, hvis jeg kan det. Den her nede, den har jeg så repressed. Jeg skal have fundet det danske ord for det, men det kan jeg ikke lige helt finde. Der var rundt i kanterne, og det var virkelig svært at få noget op på børsten. Og så tænkte jeg, at jeg prøver bare at repasse den, og så har jeg sådan cirka en halv bund tilbage, hvis man kan kalde det det. Der er ikke særlig meget tilbage her. Der er højst til 2 eller 3 øjenlugs med den her. Så den er helt sikkert væk næste gang, og jeg håber, at den her også kan være væk næste gang. Se om vi kan gøre det her, uden den falder fra hinanden. Sådan her. På den anden side af min palette, der har jeg også noget fremskridt at vise jer. Den her farve, den har jeg ramt bunden på meget, meget lille smule, men jeg har ramt bunden på den, så den skulle gerne være større næste gang. Jeg ved ikke, om det overhovedet kommer til at være på kamera, og det er meget, meget lille bitte smule. Den er meget svær at bruge op, synes jeg, fordi at den er meget grynet i det, fordi at den er ved at være gammel. Så det er nok en af de der små korn i anførselstegn, der er faldet ud, så der er kommet bund på. Men jeg blev rigtig, rigtig glad, da jeg så det, fordi så viser det bare, at jeg bruger øjenskyggen. De her 2 orange farver hernede, dem bruger jeg ikke rigtig. Jeg sagde i min sidste opdatering, at jeg gerne ville prøve at bruge dem lidt mere den her måned, men jeg er simpelthen fokuseret på den sølv og den anden orange farve oppe i toppen, og så de lyserøde farver. Så dem har jeg ikke brugt den her måned.
Den her hvide, lyserøde farve, den er mere lyserød tonet, end den er hvid. Den bruger jeg i mit inner corner eller på mit øjenbrynsben, ligesom den hvide.